skal vi herhjemme, hvor Folketingets ombudsmand nu vil undersøge besøgsforholdene i Vestre Fængsel. Det sker efter en række klager fra indsatte og fra pårørende. De indsatte har blandt andet klaget over planlagte besøg aflyses med meget kort varsel på grund af overbelægning, mangel på besøgsdage, besøgslokaler og i øvrigt også personale. De pårørende kritiserer, at det er svært at bestille tid til besøg, og der er nogen, der må vente i en telefonkø i timer og ofte endda helt forgæves. Hos Kriminalforsorgen der er man godt bekendt med situationen i Vestre Fængsel, hvor besøgslokaler i belastede perioder i stedet bliver brugt som fængselsceller. Kriminalforsorgen siger til TV2 News følgende, det høje belæg, altså det må betyde, den høje belægning har betydning for både medarbejdere og indsatte, og derfor er belægget et højt prioriteret fokusområde for ledelsen, og der arbejdes intensivt på at skabe mere kapacitet i mange af Kriminalforsorgens institutioner. Helt konkret arbejdes der på at genåbne Køge Arrest, som forventes at åbne med 60 pladser i december 2023. Hertil kommer etablering af 50 nye fængselspladser i Ringe Fængsel, som forventes i brugtaget i første kvartal 2024. Og med det velkommen til dig, Kåre Pihlmann, der er formand for Landsforening af Forsvarsadvokater, der jo taler på vegne af de indsatte, som for eksempel sidder i Vestre Fængsel. Hvad er det, de har oplevet, dem der sidder der og ikke kan komme til at få besøg? Det, de oplever, er en helt ekstraordinær overbelægning. Der er simpelthen placeret alt for mange indsatte i fængsel i forhold til, hvad der er kapacitet til, både i forhold til antallet af celler og i forhold til personalet. Og det betyder, at et meget stort antal besøg er blevet aflyst den seneste tid. Nogle dage er halvdelen af besøgene blevet aflyst, og nogle dage er samtlige besøg desværre blevet aflyst, fordi kapaciteten ikke har været tilstrækkelig. Det betyder også, at der er en række eksempler på, at indsatte må dele de 6 kvadratmeter, som de er placeret på. Og det er selvfølgelig et stort problem, når man i forvejen befinder sig i en presset situation. Og når du siger, det er et stort problem, kan du prøve at sætte lidt flere ord på, hvordan det bliver oplevet, hvad det har af konsekvenser for de indsatte, at besøg aflyses eller udskydes, at presse eller at det plads, der er til stede, bliver formindsket? Ja, man kan sige, at i forvejen er 6 kvadratmeter jo ikke specielt meget at bo på, men hvis man så ovenikøbet skal bo 2 personer på 6 kvadratmeter, så siger det sig selv, at situationen den er noget besværlig. Men det, der nok er det største problem, det er kontakten til de pårørende, kontakten til koner, kærester, børn osv. Og der er det klart, at hvis man har gået og ventet måske 14 dage eller en måned på at se sine børn en times tid, og så pludselig får man at vide på selve dagen, at dine børn, som måske har siddet i en bil hele vejen fra Nordjylland, de er desværre nødt til at vende om, fordi der er ikke kapacitet til, at besøget kan gennemføres, så rammer det både de indsatte og de pårørende meget hårdt. Og her skulle måske lige have på det rene også, hvad det egentlig er, man som indsat egentlig har krav på i forhold til besøg, som så ikke bliver overholdt lige nu? Ja, udgangspunktet er jo, at man helst skal have et ugentligt besøg af 60 minutters varighed. Sådan som situationen er nu, er det slet ikke et udgangspunkt, der kan overholdes. Langt de fleste besøg bliver jo desværre aflyst eller udsat betydeligt. Og det betyder jo, at det, der er vores udgangspunkt for at fastholde kontakten til omverdenen, er tæt på illusorisk. Og nu læste vi før et svar op fra Kriminalforsorgen, som de har sendt til os, hvor de siger, at Køge Arrest bliver genåbnet med 60 pladser, og at der kommer ekstra pladser i Ringe Arrest også. Hvad tænker du om det? Altså, hvor meget kommer det til at betyde? Jamen, vi kan selvfølgelig håbe, at det tager lidt af trykket på systemet i fængslerne i øjeblikket. Man kan sige, at de ansatte i Vestre Fængsel er jo også sat under et kolossalt pres. De har jo nogle ekstreme overarbejdsbukler, og sygemeldingerne vælter ind. Jeg ved fra de ansatte derude, at det er en meget vanskelig situation også for dem. Så derfor kan man selvfølgelig håbe på, at det, at der bliver åbnet pladser andre steder, kan hjælpe. Men lad mig sige, at det her er jo for så vidt blot en ketchup-effekt, som kunne have været forudset for lang tid siden. Fordi Danmark er et af de lande i EU, der benytter varetægtsfængsling allermest. Og når man fængsler flere, og når man i øvrigt mener, at de skal sidde i varetægt væsentligt længere end for blot få år siden, så siger det jo sig selv, at hvis man ikke udvider kapaciteten, så opstår der en prop, og det er det, vi ser nu. Ja, der opstår en prop, men nu siger du selv det her med varetægtsfængslen, at det er en del af problemet, men der er vel også et større problem end det, altså fordi hele den der kæde hænger jo sammen i virkeligheden fra sagen overhovedet bliver oprettet som en straffesag, og til man ender med at få dom. Det hele tager jo tid, fordi der er pukler alle steder. Men hvad kom egentlig først, høn eller ægget? Altså hvor problemet egentlig startede henne? Jamen, desværre er der nok flere problemer, som er startet omtrent samtidig. En stor del af problemet er hos domstolene, lad mig starte der, fordi der er utvivlsomt behov for, at der bliver sat flere penge af til nogle flere dommere,
der kan behandle de sager, som skal gennem systemet, så folk ikke skal sidde og vente halve og hele år på at få afsluttet deres sag. Det betyder jo også, at der er mange, der skal sidde i varetægt. Det er det første problem. Det andet problem, det er, at kriminalforsorgen er under et kolossalt pres, både på personalesiden og på antallet af celler. Og det tredje problem, det er, at vi bruger varetægtsfængsling i vores optik alt for meget i Danmark, og der burde vi overveje alternativerne. Tak skal du have, Kåre Pihlmann, formand for Landsforeningen af Forsvarsadvokater. Tak, fordi du var med her. Helle, hvor stort et problem er det for dig, at indsatte, som har begået noget kriminelt, ikke kan få lov til at få de besøg, de har krav på? Jeg synes faktisk, det er et kæmpe problem. Altså både for, hvis vi har et håb om, at de her indsatte en dag skulle komme ud af fængslerne og have et dejligt, sundt og ikke kriminelt liv, så tror jeg, en stor del af det er at opretholde kontakten til dem derhjemme, eller til gode venner eller venner der, især hvis det er et sundt netværk, de har. To, så straffer vi også bare rigtig, rigtig mange børn. Og rigtig mange kære og kærester og hvad der ellers er. Forældre, man skal jo sætte sig ind i tanken om, at hvis det er en af ens egne, der sidder derinde og, som han siger, kører fra Nordjylland, og endelig skal vi se ham. Og så vender man om. Altså, vi straffer ikke bare den indsatte her. Det går ud over rigtig mange. Hvad tænker du, Christian Tulsendal? Er det også børnene i virkeligheden, de indsattes børn, som er dit hjerte mest nært i det her? Selvfølgelig skal de jo kunne få de besøg, de har krav på. Altså sådan er det, så kan man jo diskutere, så kan man have forskellige holdninger til, hvad for noget man skal have krav på, når man sidder i et fængsel, men det, de har krav på, skal jo leveres. Og det kan ikke blive leveret i dag, og det er jo selvfølgelig et kæmpe problem. Og som Kåre Pihlmann også er inde på i indslaget, så ligger en stor del i, at der ikke er personale. Der er simpelthen ikke fængselspersonale nok, og det er jo rigtigt, som han siger. Der er både folk, der flygter fra det væv, der er sygemeldinger osv. Og så står de jo på dagen i et dilemma, fordi så er der altså nogen, der måske er på vej et eller andet sted fra og skal besøge en indsat, men de kan ikke levere det, fordi de har altså de opgaver, de har, og men så må de jo prioritere. Men har børnene ikke krav på, uanset at deres forældre er kriminelle og sidder i spillet, at se dem? I hvert fald en gang om ugen, eller hvor tit det nu? Jo, det er bestemt udgangspunktet. Så kan man selvfølgelig se, at der er nogen, der måske er sat ind for noget så bestialsk, at man tænker på, at gå videre, om børnene overhovedet har. Altså om de er gode på nogen måde rollemodeller for deres børn. Men det er jo en anden diskussion. Men det, de har krav på, det er jo bare det, jeg siger, det skal vi selvfølgelig kunne levere i det danske samfund. Og det kan man så ikke. Men det er jo blandt andet på grund af, at vi har et miljø i fængslerne. Og det er jo blandt andet også nogle af de her indsattes, der skaber så godt et miljø, at fængselbetjentene flygter derfra eller bliver sygemeldt. Og når man så står i situationen og skal løse noget med nogle måske nye indsatte, der skal ind i Vestre Fængsel, man står på den anden side med nogle pårørende, der er på vej, og så siger man, så løser man opgaven i forhold til de indsatte først, og så er der altså ikke plads til, at man kan måske mandsopdække i det omfang, man skal, at der er nogen, der får besøg. Hans, nu zoomer vi lidt ind på sådan de indsatte, og det, at de ikke har mulighed for at få de besøg, de har krav på her, og det ved man godt fra Kriminalforsorgens side, men som jeg også forsøgte at spørge Kåre Pihlmann om her til sidst, så er det jo lidt større problem i virkeligheden, fordi det er et problem, at der ikke er nok ansatte i fængslerne til at tage vare på alle de her indsatte. Det er et problem, at der er ventetid hos domstolen osv. Altså, der er mange steder, man kan sætte ind her. Er det i virkeligheden lidt for underbelyst område, det her? Altså, nu har vi før fokus på sundhed. Vi ved alle sammen, der mangler hænder i sundhedssystemet. Det er vi ikke i tvivl om. Men er det for underbelyst at tale om kriminalforsorgen, domstolene, anklagemyndighed osv., alt det, som har med straffesagerne at gøre? Ej, det mener jeg. Altså, jeg mener ikke, man kan sige, det er underbelyst. Altså, regeringen, Folketinget har i den grad har fokus på forholdene i kriminalforsorgen. Og det er jo også derfor, at en del af den pose penge til de offentlige, som statsministeren bebudede. Der er fængselsbetjentene, de er jo også tænkt ind i den her sammenhæng. Så altså, det er jo ikke, og det er jo heller ikke sådan, at man ikke er klar over, at der mangler kapacitet, og der i mange år har været for få ressourcer på området. Men det vi så til gengæld også ved, det er, at hvis vi vil holde folk ude af kriminalitet, altså folk, der har begået kriminalitet, forhindrer, at de kommer ud igen, og så vender de lynhurtigt tilbage. Det er det, der hedder recidivet. At det er, og det er i forvejen højt. Det er ret højt i Danmark. Og hvis man gerne vil have det lavere, så ved man, at den mest effektive metode at sikre det er, at de har kontakter ude i det virkelige liv.
at de har koner, at de har kærester, at de har børn, at de har forældre, som de har kontakt til. Altså det er det, at de har et netværk, som ikke består af gamle forbrydervenner og Hells Angels osv., men består af deres familie og dem, der er de nærmeste. Det er helt afgørende for, at de ikke vender tilbage til kriminalitet. Så derfor er det her et kerneområde, men du har da ret. Altså, det er jo hele kæden. Altså, politiet kan også godt pege på et par enkelte problemer inde i deres rækker. De har overarbejdet så langt øjet rækker og en hel masse mangler. Domstolene, der går sagerne for langsomt, men der er man jo så i gang nu med at lave en reform på området, altså hvor man siger, kan vi ikke gennemføre retssager i Danmark på en anden måde, og måske med lidt færre deltagere på dommersiden, end det man har i dag? Altså kan man ikke lave nogle forenklinger, så dermed man også ligesom får produceret nogle flere domme i et hurtigere tempo, og så er der kriminalforsorgen, hvor man også sætter ekstra ressourcer til. Men det er et problem, og det har været et stigende problem, også jævnført det, der blev sagt omkring varetægtsfængsling. Men der er jo ikke andet at pumpe nogle penge ind i det, og skaffe nogle medarbejdere, og så håb på at holde på dem, man har. Jeg skal lige høre dig, Helle Lange, altså fordi Christian Thulesen Dahl siger, at en del af ansvaret er også de indsatte selv. Det er dem, der presser personalet så meget, at de flygter derfra, og derfor bliver der yderligere pres på kriminalforsorgen. Ja. Kan man stille det sådan op, at de indsatte er lidt selv ude om det? Jeg tror heller ikke, det er helt Christian, han mener. Det skal være helt nej, det kan du ikke tro på, han mener. Nej, så sødt et menneske. Men det mener du, Christian. Gør du det? Nej, det synes jeg faktisk ikke, det er. Jeg tænker helt automatisk, at når du laver en model, der er meningen, der skal være 15 mennesker og popper 30 ind, altså, så skal det eksplodere. Og jeg er helt enig med Hans. Jeg tænker, så længe det kun er dem, de så har, altså i deres netværk, i deres samtale, i alt det der, så længe det er kun der, hvor der bliver skabt venskaber, så har vi et kæmpe problem bagefter. Ej, jeg vil lige sige, jeg mente det jo lidt, fordi jeg synes jo, altså, man skal lige holde fast i, at når man sidder i Vestre Fængsel, altså det er jo ikke alle, der sidder i Vestre Fængsel, som er Guds bedste børn. Altså, der er jo nogen, der bliver dømt for nogle rigtig trælse ting, ikke? Og selvfølgelig er jeg helt med på, det er jo fuldstændig rigtigt. Man selvfølgelig skal have et netværk, og man skal resocialisere, man skal på en eller anden måde ud og forhåbentlig have en, som du siger, ikke kriminel løbebane bagefter. Og det er jo den del af mønten, som er vigtig at fokusere på, men de sidder der af en årsag. Og derfor har de også et ansvar for ikke at skræmme det personale væk, få nogle ordentlige vilkår i fængslerne. Det er både vores ansvar som samfund, det er også dem, der er derinde som indsat, at de også forstår, at de har et ansvar for at være med til at komme ud igen på en anden måde, end det de kom ind med. Nu skal vi til en, som sjældent sidder i skyggen. Ja, det mener jeg også. Ja. Jeg står i hverken skyggen, og man tænker ikke ud i virkeligheden, var det lige at sige, vi skal have en vejret, så igen, så ringer og fortæller os, hvordan vejret er. Jamen,